Christoffer Bo, godt at se dig. Ja, godt at se dig. Du må have mega travlt. Du har premiere om cirka en uges tid på din egen film. Ja, jeg har premiere på mandag på min tv-serie, og på onsdag på Journal 64. Holy shit. Mandag tv-serie Kriger. Ja. Og så onsdag, ja. Eller torsdag må det jo være, Journal 64. Ja, torsdag er, kan man sige, premiere. Hvordan har det kunne lykkes dig at få det hele færdigt på samme tid? Jamen, det er jo ikke samme tid. Den tv-serien har ligget i bero, så den har bare ligget og ventet på det rigtige øjeblik. Jeg tror, TV2 synes, det rigtige øjeblik er lige efter Journal 64. Og det er måske rigtigt tænkt. Og så kommer Journal 64, som jo er fjerde, i forløb i hvert fald sidste afdeling, ja. af afdeling Q. Ja. Er der pres på? Den første film har jo solgt sindssygt mange billetter, ikke? Altså, det er jo sådan en film, alle går og venter på her i efteråret. Alle regner med, at det kan blive den helt store, ikke? Altså, jeg er ikke så presset, Louise West er, men det er, fordi Louise West er en fighter, en bulldog, og hun vil altid slå sine egne rekorder, så hun synes, at det her, det skal... Jeg kigger bare på hende. Lige øjeblikket smiler hun i forhold til pre-sales og sådan ting. Så når hun smiler, så er jeg sådan tryg. Så smiler du også. Og så er der Lars von Trier. Nu skal vi jo til premiere på The House That Jack Built. Hvad er din relation til ham, til hans film? Besværlig i den forstand, at jeg forguder manden, men nu har jeg så rent faktisk arbejdet på i hans sted. Og det er besværligt, fordi det er meget svært at være i en kantine med en mand, man forguder. Så det er svært, når han sidder og spiser frokost, og jeg har min salat, og nogen spørger, sætter du ikke her? Og siger, nej, jeg vil egentlig helst ikke spise sammen med Gud lige nu. Men som filmmand, som den, der har skabt, eller den persona, der er en instruktør, der har lavet filmene, har jeg det ekstremt godt, fordi at hans betydning for filmhistorien og for dansk film er eminent, og kan faktisk ikke overvurderes. Nej, det kan den på ingen måde. Altså, der er ingen tvivl om, at han står i internationale skala op blandt de 5-10 mest indflydelsesrige instruktører lige nu. Ja. Du har selvfølgelig fulgt ham, siden du begyndte at lave film, og siden han begyndte at lave film i det hele taget. Han er jo en del af vores fælles opdragelse. Hvornår var det, du fandt ham første gang? Hvornår fandt du fascinationen for hans film? Jamen, Element of Crime var helt klart den store revelation for mig, så det var lidt efter den kom ud selvfølgelig. Den kom ud i 83-84, ikke? Der har jeg været 10 år. Der tror jeg, jeg altid været frem i skoene. Så meget frem i skoene. Men jeg tror, som 18-19-året opdagede jeg ham. Så min spæde start i min egen idé om, at jeg skulle være filminstruktør, der var han tæt knyttet ind i hele den der oplevelse af, der er noget her, man kan, som jeg er vildt. Så jeg har altid sådan jagtet manden og fulgt i hans enorme fodspor og stået med mine egne små sutter og sagt, se, jeg står også i hans store, kæmpe fodspor. Så da jeg på filmskolen skulle lave min allerførste pændeprøve, og jeg havde aldrig set et filmkamera, og jeg havde aldrig været på et filmsæt, og jeg havde aldrig egentlig lavet en film andet end sådan en lille ansøgningsfilm på et hjemmevideokamera, så var det første, jeg gjorde selvfølgelig op på parkeringspladsen og filme over mod Marmorkirken, som er et af de store, ikoniske billeder fra Trier seng, og så sagde jeg, der skal min første scene også være. Men det var faktisk lidt sjovt, for da du startede med at lave film og lavede Reconstruction, som du også vandt en pris i Cannes for, der begyndte folk jo også at kalde dig en aftager, ikke? Du havde et filmsprog, der mindede om Trier. Der var en eller anden form for fælles referenceramme. Hvordan havde du det med det i sin tid? Dengang godt, og siden da er det bare gået ned ad bakke, så jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal gøre ved det. Men altså, ja, vi har altid været vidt forskellige. Alt er forskelligt i det, vi laver. Man kan sige, der er jo, altså, jeg har kæmpe respekt for, hvad manden har lavet, og hans inspirationskilder er også nogen, kan man sige, er afgået i europæisk kunstfilm, Tarkovsky, og den der med Chime, det sanselige, og det storladende, og eposset, og så Trier, ikke? Ja, præcis. Er der en af hans film, som er din yndlingstrier? Jeg vil faktisk sige, at Antichrist, synes jeg, sammenfatter hele hans vildskab og hans forståelse og kærlighed, også til genre, som er min store også kærlighed, men hans dekonstruktion, og det er de meget succesfulde dekonstruerede værker, der nedbryder og opbygger genre og karakterer og en psykose. Jeg synes, den er, og så er det en fantastisk mix af lavkultur og popkultur og high-end, highbrow litterære værker, så den er sådan et vidunderligt mix af alting. Prøv at spørge, hvad min er. Søren, hvad er din yndlingsfilm af Lars von Trier? Det er Breaking the Waves. Ja. Og det har det ikke altid været. Det var det ikke, da den kom. Men så senere, der viste jeg den flere gange for folk. Jeg havde fået en 35mm kopi af Trier, som jeg havde derhjemme, ikke? Som jeg så kunne tage med og vise frem. Og jo flere gange jeg så den, jo mere kunne jeg se, at det var den film, de alle sammen læser op af. Det var den film, der definerede hans nye stil. Ja. Det er også den film, som jeg oftest møder
udenlandske skuespillere og instruktører refererer til. Kan du godt genkende, at det er sådan en film, der bliver et pejlemærke for mange, både fordi den, ligesom når Bergman var bedst, ligesom kombinerede det ekspressionistiske og det naturalistiske og det ekstraordinære? Ja, det er fuldstændig rigtigt. For mig har den, altså den er så intimiderende i sin intimitet og nærvær, at det næsten for mig nogle gange bliver for meget. Altså han er så dygtig i at sætte os til stede i scenen, at det næsten, intensiteten i nogle af scenerne er for mig næsten for meget. Men det er en storslået film, absolut. Så er det måske også der, fordi jeg er glad for, at han ikke sådan har tungen i kind i den film. Det er ikke sådan en film om film. Det er ikke med ham selv i et eller andet spejlbillede, eller inde bag en eller anden mur, han kigger op. Ikke? Den er et besynderligt møde af Trier, Douglas Sirk og glæden og tilliden til de store følelser og lysten til at tegne den stort. Og så er kapitlerne af Kirkeby jo også rent faktisk fuldstændig magiske og fantastiske. Det er en stor film, men Antichrist er bare lidt bedre. Det er fair nok. Det er noteret. Og så har vi The House That Jack Built. Ja. Hvad kan folk forvente? Jamen, folk kan forvente et dejligt spark i mellemgulvet. Altså, det er jo en diskussion, som Trier i princippet har haft helt siden filmskolen, da han kom ud med sin afgangsfilm og kom med det ret radikale udtryk eller statement, at nazismen er kunst, den største gave til kunst i det 20. århundrede. Det var jo et statement omkring forbrydelser, ondskab, men også Albert Speer og det arkitektonisk vanvittigt smukke, samtidig med at ondskaben lurer i den klare, rene idé. Og det er en diskussion, han nu tager op i sin fulde flor, så det er en meget spændende diskussion og interessant diskussion og meget nærværende omkring, hvad er det egentlig, hvad vil det sige at lave god kunst? Så det er en kompliceret film, men også meget lige til i den forstand, at scenerne er sådan rendyrket tilstedeværende i øjeblikket meget længe. Det er også sådan set en række meget lange scener. Jeg vil simpelthen gå hjem og transkribere det, du lige har sagt, og så begynde at sige det, som om det er mig, der har fundet på det. Det var en fuldstændig sublim anbefaling. Christoffer, held og lykke med serien og journalen. Vi ses, og god film. Tak. Viva il cinema.